fra Skive. Ja, det er mig, og i dag skal vi lave Kantoksus. Ja, det er den nye serie, mig og Jens, vi laver sammen. Ja, den skiftes lidt på kanal for kanal, men i dag er den på min. Og jeg har valgt tre ting, og Jens har valgt tre ting. Ja, yes. Skal vi se, hvad vi har? Ja, hvem der har de vildeste ting med, ja, i dag? Det har jeg. Jeg tror, jeg har de mest ulækkerste med i dag. Kinder mælkesnitte i toast. Guacamole dippe dip. Okay. Ja. Det er sådan noget stærkt ud. Ja, og så kan man lige sige dippe dip. Er det godt i en toast? Ja, det ved jeg ikke. Jeg har peberrod. Ja, det er sundt. Rod. Kommer det fra træerne? Det er peberrod. Det er sådan en hvid en. Det ligner en hvid gulerod. Den, ja, den er meget stærk. Kan du stikke det? Tun i vand. Tun i vand. Den kan svømme. Ja. Det er fisk. Fisk. Det har vi ikke så god erfaring med. Nej, overhovedet ikke. Mozzarella. Sådan nogle mini-mozzarella. Så du får det ost med ost med ost på. Lækkert. Ja. Bare kom i gang med den første. Jeg har en mere. Har du en mere? Ja, du sagde, at jeg skulle tage tre med, og lige nu har jeg præsenteret to. Nå, det var fordi, jeg troede, vi skulle have den her Pepsi Maxi. Ja, det er bare den, jeg drikker. Hønsesalat. Hønsesalat. Ja, det er lækker på en råbrød. Det smager mega godt. Jamen i toast. Det er det, vi skal prøve, jo. Lad os få sat den første år. Vi starter med mælkesnit. Så tager jeg lige noget toastbrød. Kan den være der i? Snil. Ej, det skal lige hive den over, kan den være der sådan. Jeg synes, den blev mindre. Nej. Meget, meget, meget mindre. Skal der to i? Og den her gang må du godt lade være med at spise den. Ja, ja. Så vi kan få det hele i. Ja, sådan der. Så. Ja, det er, se, nu har du... Hvorfor er det, du spiser den igen? Hvad? Hov. Kan det toastes? Er vi klar? Tror du, det smager godt? Ja, jeg ved det faktisk ikke. Hvis det er skud. Tak. Lidt hårdt. Den er lidt varm. Det dufter. Det dufter faktisk godt. Det er faktisk godt. Ja. Den er afhængig godt. Ja, rigtig godt. Det smager bare kage. Hvad er lidt af mælkesnit faktisk stadigvæk? Jo, en smag, men det minder bare om sådan en lækker kage. Det var altså ikke helt ringen der. Det er godt. Det er godt kage. Det kan toastes, og det kan spises, og det smager monster godt. Men så tænker jeg simpelthen, at vi springer ud i noget sundt nu. Ja. Vi skal til at have hønsesalat. Ja. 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 Ej, det ser godt. Skal vi spise det med det samme? Ja, spiser du det? Skal vi putte noget i stedet for? Ja, det er jo det. Vi er ved at lave jo. Ja, ja. Altså, ikke for meget, heller ikke for let. Sådan her. Så tror jeg, at den er der. Jeg tager lige. Smager du lige på det? Mm. Smager godt? Det smager helt slet. Kan du trille tommelfinger? Jeg kan trille lillefinger. Det var hønsesalat i toast. Hot. Tak. Når det er toasten, jeg snakker om, er ikke dig. Skulle I have jeres gode idéer, hvad vi skal toaste næste gang, så skriv det lige ned i kommentarsporet. Ja, ikke tosset. Den dufter bare af... Af kylling. Det er ikke særlig meget andet end det. Den står griser. Ja. Det smager tarteletter. Ja. Og ikke andet. Mega godt. Men det var ikke en god ting i dag, så. Det bliver lækkert, det her. Jeg kan godt anbefale det her. I hvert fald, hvis man kan lide toiletter, så kan man også lide det her. Jeg ramte ikke skoldspotten. Bedre hælde næste gang. Ja. Mozzarella. Pinder to brød. Ja, hvis du kan åbne. Ja, ja. Jo, altså. Jeg kan godt åbne. Der er meget ost i. Der er meget vand i. De ligger jo og svømmer dernede. Oh, nej. Det går ikke godt, det her. Grisse. Måske i sidste er så den første rulle, køkkenrulle. Der er godt nok møg væske nede ved ham. Kan du fiske en op med fiskestangen? Ja. Jeg kan fiske to. To? Jeg tror godt, der kan være fire i den. Fire? Der må godt komme meget ost i. Ost er godt. Ost er sund. Ja. Smager godt. Så. Er du klar? Ja, ja. Men så lægger vi dem ind i toasteren, hvis den vil åben. Skal vi smage en uden, Jens? En rent? Ja. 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 Det er bare ost. Med meget vand. Ja. Skål! Skål! Pepsi Max! Hvad laver du? Det var ost. Med ost? Ja. Ja, det var fordi den lavede noget luft. Fordi jeg slugte den før, og så lagde den prop, og så luften kom lige en gang. Undskyld. Så den bare lige... Ja. Ja. Den er god. Den blev lækker. Tror du, der er meget ost inde i? Ja. Skal vi smage den der med mozzarella ost? Jamen er du klar? Ja, klar. Den er hot. Den er hot. Pas på, at du ikke brænder dig. Den er varm. Er du klar? Ja, øjeblik.
Ja. Ja, det er bare... Mm. Der mangler bare lige skænken. Mm, så er den faktisk god. Mm. Jamen, havde der været noget kød i, så den ikke været helt ringen. Mm. Altså lige nu, der er det bare ost. Mm. Men det er også godt. Ja, det er et eller andet. Ja. Ja. Altså, den her, den er godkendt. Jeg tænker, vi skal have en tun. Tun. En tun. Det er åbent den. Ja, ja, ja. Har du minder om noget? Med ja, den? Jeg har lidt. Men det ved du også godt. Åh, hvor duft. Vil du blande? Hold i duft. Nej, jeg vil ikke. Nej, jeg vil ikke. Hold i duft. Nej, jeg vil ikke have det der på mig. Skal jeg putte på også? Sådan en her mad her, og sådan en ristet toastbrød, og sådan noget tun på, og så lidt mayonnaise, og lidt salt og peber. Det havde ikke været helt ringe. Skal prøve? Hvad tænker du? Jeg er ikke så meget til varmt tun. Nej, men nu er det jo en lækker toast. Ja, ja. Sådan en tune toast. En tune toast. Ja, den er jo tunet. Det er jo sundt. Det er jo fisk for dåse. Ja, det er jo ikke fisk i en spand. Ja, det kunne det jo have været, hvis det var en stor spand. Altså sådan en tun, ved du hvor stor sådan en fisk er? Nej. Den sidste, der strandede land her i Danmark, den vejede 265 kilo. Ja, så har man faktisk også haft undervisning i dag. Ja. Ja, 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 ja. Åh, oh, tuni toast. Hvad dufter det? Ja, fisk. Ja. Det dufter fisk. Ja. Lugter af fiskeri. Jo, jo. Den er varm. Den er hot. Det smager bare af en virkelig tavlig tuna. Virkelig tavlig. Den er helt tør. Nej, god. Nej, den er virkelig tør. Sådan en tør, kedelig, klam skaldepand. Tun kan ikke toastes. Nej. Nej. Det er en tommel ned. Peberrod. Ja, det siger du er lækkert. Det er. Er det, er det ligesom, når du får en lækker roulade? Jamen. Agtig. Har du fået peberrod før? Ja, det har jeg. Jeg ved godt, hvordan det dufter. Ja, prøv at dufte. Ja, prøv at. Ja, dufter du? Ja, det gjorde jeg i hvert fald. Dufter du? Prøv at tage sådan ordentligt, så jeg kan høre det. Det er sådan noget. Er det stærkt? Ja. Ja, jeg tror ikke, det er godt. Jeg tror, det smager frygt. Ligner lidt ost. Ja, det jeg har faktisk før. Det er faktisk lidt sjovt. Jeg har før taget det som ost en gang. Til selvbord, hvor det var en hel masse pålæg. Så tænker jeg, der var lige noget reddet ost der. Og så synes jeg, det så mega lækkert ud. Så jeg tog det bare lige oven på min mad. Og så da jeg kommer ned, så var jeg bare mega skuffet. Peberrod kan være utrolig stærkt. Den kan det toastes. Det finder vi ud af nu. Smager det ro. Jeg vil da gerne selv holde skeen, jo. Ja. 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 Nej. Smid det i på gulvet. Ej, det var lækkert. Det skal du altså også smage. Okay. Ja. Ind med en ordentlig skefuld ind i munden. Nej, hvor er det lækkert. Det smager fantastisk. Nej, det er fantastisk. Det er lækkert. Ja. Siger man sådan rigtigt. Ja. Okay. Ja. Nu har jeg smagt det rigtigt. Jeg smagte det i hvert fald også. Det kunne en værd. Det kunne jeg se. Du er nødt til. Nej, jeg smagte det også. Du er nødt til at smage det. Nej, jeg smagte. Og du skal lige smage. Du skal lige vide, hvad du går glip af. Det kommer til at brænde. Nej, jeg kan ikke komme ned. Nej. Det er god. Hvor er det ringe. Men jeg har slet ikke lyst til den her nu. Jeg har overhovedet ikke lyst. Jo, det bliver godt. Tror du det? Nej. Skal vi prøve? Ja, der er ingen vej udenom, og det er det. Det slår stærkt. Føj. Skal vi tage en bid mere? Nej, jeg har smidt min ud. Jeg kunne ikke fordrage det. Jeg er ikke så slem. Det var faktisk. Den er ikke så slem. Jeg synes, det er frygtelig stærkt, det her. Ja. Den brænder sådan ind i munden, og så duften er bare... Og det var stærkere i rå, end når den blev varmt. Var det ikke?
Jo, men ja. Det var stadig ikke godt. Det er en tomme ned. Nå, nu har jeg den, jeg har glædet mig meget til. Ja, hvad har du glædet dig meget til? Min. Ja, hvad er det, Jens? Hvad har du glædet dig meget til? Min gang. Hvad for en? Min. Ja, jeg venter. Jeg venter i spænding. Min gakkemole-dip. Min gakkemole-dip. Yes, den har jeg glemt mig til. Ja. Det er min. Ja, det er din. Er du klar? Ja. Kan du åbne den? Yes, selvfølgelig kan jeg åbne den. Ja, ja, ja. Jeg venter. Nej, det kan man heller ikke. Selvfølgelig kan jeg det. Ja. Ja, ja, ja. Selvfølgelig kan jeg åbne den. Ja, det er selvfølgelig. Så det er. Ja. Se, nu gør jeg det lige. Se, ja. Man kan nemt se det over mig. Ja. Selvfølgelig kan jeg åbne dem. Ja. Ej, jeg fik ingen problemer. Det var godt, Julie. Ja, nej. Nej, nej. Det var mig. Ja. Det kunne alle se. Det var det, ja. Næsten. Ja, ja. Nej, det var mig. Ja. Jamen, er det stærkt, det her? Det er godt. Det tror jeg, det er godt. Ja. Der står dip, og det bed jeg mig fat i, da jeg købte den. Ja. Og dip, det er godt. Det dufter godt nok stærkt. Der er chili. Det er lækkert. Men rolig, ikke svine. Det vil sige, jeg. Sviner det heller ikke. Er godt? Mm. Er det lækkert? Ja. Sådan skala fra 1 til 10 lækkert. Mm. Er det hot? Åh, oh, det lyder ikke godt. Mm. Ej, den er grøn. Den ser varm ud. Dufter? Åh, oh, den dufter. Hvad dufter den af? Guacamole. Jo. Jamen, altså, den dufter ikke så meget. Er du klar? Ja. Ja, ja, ja. Men det er det okay. Mm, ja. Jeg synes, den er helt ringe. Mm. Den er faktisk okay. Ja, den bider lidt, gør den ikke? Den bider mig da ikke i tungen. Nej, men den er stærk. Nej, den er god. Den er god. Jeg håber, I har nyt at se med på toasten. I må ud til toastmaskinen og selv prøve. Men husk lige at skrive ned i kommentar, hvis det er sådan, I har en rigtig god ting, vi skal prøve toast. Så er vi friske på at tage den op. Ja, det er vi, ikke? Ja, hvis det smager godt. Yeah. Ja, eller også hvis det smager dårligt, så kan vi også godt prøve. Det ved man aldrig. Det kunne være, at det havde noget nyt og spændende. Ja, det vi ikke har prøvet endnu. Ja, men husk at like og subscribe. Tak fordi I så med. Og tak til Jens, for han gad at lave toast til mig. Eller noget. Hej. Ej, det er god, ja. Det er ikke, eller? Det er noget slag. Hva? Det er noget slag. Jamen, det er det. Ja, sådan er det okay. Først er det fint. Åh, skål. Skål. Og de er der endnu. Jeg tror, de var gået. Hå? Jeg tror, de var taget hjemme. De er ved med at kigge. Hov, hov. Ja, ja. Nå, nå. Ja, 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 ja. Ja, ja. Ja, ja. Vi ses. Ja, vi kan lige spise færdigt. Hej, hej. Julemanden fra Skive.